Ja, nu vil jeg så vise beviset for lineære funktioner. Og vi starter så med den generelle forskel, som er y lige med f af x lige med ax plus b, hvor a så er vores helling, og b det så er vores skæring i y-aksen. Og så indsætter vi så de to punkter, så er det y1 lige med f x1 lige med ax1 plus b. Og så er det andet punkt, så er det y2 lige med fx2 lige med ax2 plus b. Ja. Og så trækker vi så de to linjer fra hinanden, så det kommer til at se sådan her ud. y2 minus y1 lige med ax2 minus plus b lige med ax1 plus b. Og så hæver vi så parenteserne for det her, så det kommer til at se y2 minus y1 lige med ax2 plus b minus ax1 minus b. Og så skal vi så have b-leden til at gå ud, og så kommer det til sådan her ud. y2 minus y1 lige med ax2 minus ax1. Ja. Og så sætter vi så a uden for parentesen, så det så kommer til at se sådan her ud. y2 minus y1 lige med a parentes der x2 minus x1. Ja. Og så isolerer vi så a, så det kommer til sådan noget. A lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Ja, så har vi lige rykket videre til en ny side. Men nu skal vi så finde b, og det gør vi sådan her. y1 lige med ax1 plus b. Og så isolerer vi så b, så det kommer til at se sådan her ud. b lige med y1 minus ax1. Ja, og så skal vi så vise, at a det så er ændringen i y, når x det så øges med 1. Og så undersøger vi så forskellen, så det skal vi sådan her. f x plus 1 lige med a x plus 1 plus b lige med a x plus a plus b. Og vi kender så f af x, og det er så f x lige med ax plus b. Og nu trækker vi så fra, så det kommer til sådan her ud. f x plus 1 minus f x lige med ax plus a plus b minus ax plus b. Og det er så lige med a. Og det viser så, at hver gang x så stiger med 1, så stiger y med a. Ja.
Og nu skal vi så vise, hvor grafen den skærer y-aksen. På y-aksen der har vi punkterne x lige med 0. Vi sætter så x lige med 0 ind i vores forskrift. Så det ser sådan her ud. F lige med 0. A. Og det er her, hvor vores x normalt står. Men der er jo synlig gangetegn, så det kommer til at se sådan her ud. Der så står 0 plus b. Og det er så lige med b. Så grafen den skærer altså y-aksen i 0, b. Det er så punktet. Og det var så selve beviset. Nu laver jeg så lige et konkret bevis, så man kan se, hvordan vi bruger beviset i praksis. Ja, så skal vi så indsætte punkterne i forskriften. Så jeg har valgt de her tal 2,5. Så sætter vi det i vores forskrift, så det ser sådan her ud. Lige med 2a plus b. Og så punkterne 6,13. Det giver så, det er egentlig vores forskrift, så sætter det sådan her. 6a plus b. Og så trækker vi dem så fra hinanden. Det gør vi sådan her. 13 minus 5 lige med 6a plus b minus 2a plus b. Og det giver så a lige med 4a. Nej, ja. Og så skal vi så isolere a. Divideret med 4 lige med 2. Ja. Og nu skal vi så finde b. Der bruger vi så punkterne, så det ser sådan her ud. 5 minus 2 gange 2 plus b lige med 5, 4 plus b lige med b lige med 1. Og den færdige funktion, det er så fx lige med 2x plus 1. Det er så en færdig funktion, hvor vi har brugt den i praksis også.